Hej, jeg hedder Lene. Jeg kommer fra Stoffersyn i Skanderborg. Jeg sidder her med et hyggeligt, lille, enkelt projekt foran mig. Jeg vil simpelthen lave sådan en form for bogmærke eller en stroppe til nogle af mine projektbøger. Den kan både fungere som et bogmærke til der, hvor jeg er kommet til, men også som en strop, for jeg har det med at putte masser af ekstra ting ind i mine bøger, som jeg så skal holde styr på. Det, jeg skal lave det ud af, det er nogle af de her flotte, spændende, vævede bånd, og det skal sidde på noget filt, og så skal vi have syet en knap på og en strop til at holde knappen. Det vi skal starte med, det er at få båndet placeret her på filten. Det her er sådan en almindelig dekorationsfilt, og jeg vil lige lime båndet fast, så ligger det pænt lige, så jeg kan styre det undervejs. Jeg bruger lige sådan en lille gyttermand tekstil limestift, som jeg lige kører sådan med let hånd henover. Det er bare lige sådan, at det hæfter fast, når vi skal sy båndet på. Det bliver jo pænest, hvis det bliver lidt lige. Sådan her. Jeg kører ikke limen helt ud i kanterne i top og bund. Og så placerer jeg det her på det her stykke filt. Her har jeg bare med let hånd klippet cirka 10 cm filt, og den er 45 cm i bredden. Så skal båndet lige gå lidt ud over kanterne i hver sin ende. Sådan, og jeg strammer lige lidt i båndet, så jeg ved, det sådan ligesom placerer sig ret lige. Sådan der, og så trykker vi lige båndet fast her henover. Sådan der. Så nu sidder båndet altså fint fast. Bare lige med en let måde, så ikke det slynger rundt, og man ikke skal have mange knappenåle i. Så det er nok til, at vi kan arbejde med det over ved symaskinen, uden det flytter sig. Når vi skal over til symaskinen, så kan du bruge en helt almindelig symaskine, der skal kunne sy lige ud. På den Husqvarna, jeg syr på, der har jeg sådan en smart trykfod, som hedder en kantstikningsfod, med sådan en lille fin lineal. Så er du i besiddelse af sådan en, så er den god, fordi man så kan køre op ad båndet her, og så lave en flot stikning hernede langs med. Og har du ikke trykfoden, jamen så går det også rigtig fint med din almindelige universal trykfod. Vi sætter trykfoden på her, og jeg har en almindelig ligeudsyning med 2,5 mm stinglængde. Og fordi jeg har sat den her trykfod på, så flytter jeg lige min nål en lille bitte smule til venstre. Og så skal vi starte med at sy. Jeg starter sådan ind midt på båndet, ind midt på stykket, altså ikke ude i kanterne. Jeg skal lige min tand længere. Sådan her. Vi skal være sikre på, at vi får fat i båndet. Sådan her. Så er vi klar til at sy kanten rundt. Så nu kører jeg altså her, og jeg er heldig at have den her lineal at styre op efter. Og ellers så kører du bare stille og roligt derudad. Et jævnt tempo, det er faktisk den måde, det er nemmest at sy lige på. Det er, når man kører med nogenlunde ens fart. Måske har du en maskine, hvor du kan sætte farten ned, hvis ikke den skal køre for stærkt. Så nu kommer vi hen og nærmer os bunden af stroppen, hvor vi skal vende. Og der folder jeg lige båndet op, og så sådan cirka et par centimeter ind, sådan at det lige kommer ud og flugter med filtkanten her. Sådan her. Og så er det vigtigt, når vi kommer herned, at vi ikke kører helt ud, for vi skal bruge den lille løbegang. Den skal vi bruge til at trække vores elastik ind til knappen. Så cirka en centimeter før, der stopper jeg med nålen nede, sådan her, og løfter trykfoden og drejer rundt. Og man skal lige være sikker på, at man har fat
i den nederste kant, at den er med ind, så vi får lukket af. Kører jeg tværs over. Og stopper igen med nålen nede. Sådan. Når man stopper med nålen nede, så får man sådan nogle pæne hjørner, når man vender. Og så kører vi tilbage op i den anden ende. Og så laver vi samme procedure heroppe. Se, jeg skal lige klippe den her lidt til. Vi har alle de her frynser. Sådan her. Ud til kanten. Stopper med nålen nede. Og kører tværs henover. Sådan her. Og så skal vi lige tilbage til der, hvor vi har startet. Og så hæfter man lige, når man møder den søm, hvor vi har startet. Stopper lige og hæfter et par sten tilbage, så sømmen ikke går op. Og så har vi syet båndet på hele vejen rundt. Vi klipper lige vores start- og sluttråd af. Sådan der. Så er båndet syet på, og nu er jeg så klar til at klippe filten til. Og man kan enten vælge at klippe det med en saks. Det kan også være, at man har sådan en rulleskærer, så kan man skære langs med båndet. Det giver også et flot lige snit. Men jeg synes, det er pænt bare lige med sådan en lille kant af det grønne, man kan se. Så jeg klipper nu herned. Og husk at bruge hele saksens skær. Altså gå godt langt ind i saksen, så får man det pæneste lige klip. Så får man ikke sådan nogle små hakker. Sådan der. Og det gør vi også lige på den anden side. Hvis man har svært ved at klippe lige, så kan man også tegne det op først med en streg, med sådan en tus, der forsvinder, så man har noget at klippe efter. Sådan der. Så skal vi have knappen syet på, og så skal vi have trådet her en håndsynål. Og det er ikke sikkert, at jeg kan gøre det her, når der er kamera på. Men det jeg gør, det er, at jeg sætter nålen på tråden, i stedet for at sidde og bøvle med at stoppe tråden ind i nåleøjet. Prøv at tænke på det, og sætte nålen på tråden. Så laver jeg en dobbelttråd. Og binder en knude hernede i enden. Så det vil sige, at det stykke sytråd, jeg har taget af, det er cirka en halv meters længde. Binder jeg en helt almindelig knude. Sådan. Så nu er der en ring af tråd her inde i nålen. Og så skal jeg sy den på herop i enden, lige her i kvisten af det her lille hus. Stikker vi nålen igennem. Og jeg kører lige en tur ned, uden at have knappen med. Bare lige for at få sikret, at tråden bliver hæftet godt, så stikker jeg lige tråden ind igennem løkken her. Og strammer til. Sådan her. Så er vi sikre på, at den er sikret godt her på bagsiden. Og så skal vi så op og have fat i øjet af knappen.
Og så syr jeg frem og tilbage igennem øjet af knappen og ned. 6-8 gange. Sådan her. Op og ned. Sådan her. Og til sidst slutter vi her om på bagsiden. Og så hæfter jeg. Der går jeg lige ind og fanger ind i der, hvor vi har syet frem og tilbage ved knappen. Og så putter jeg, inden jeg trækker tråden helt til, så putter jeg lige nålen igennem det øje her, så jeg ligesom binder en knude. Og det gør jeg lige 3 gange. Så har jeg hæftet tråden. Sådan der. Og så har jeg syet knappen rigtig godt i. Så klipper vi tråden af. Og vores lille startende her. Så sidder knappen flot på her. Så skal vi have trukket elastikken. Den tynde elastik her. Det er sådan 1 mm rund elastik. Den skal vi have ind igennem heroppe i vores lille løbegang, vi har lavet her, da vi vendte. Så put elastikken her ind igennem. Sådan der. Og det er det, der danner det, der skal rundt om knappen her. Så der har jeg så brug for at have fat i nogle af de bøger, jeg skal bruge, for at finde ud af, hvor langt skal denne her lykke være til knappen. Så den skal nå her henover, og så skal den ligesom holde det godt sammen her. Så jeg binder et lille råbåndsknop. Sådan her. Simpelthen binder 2 knuder oven på hinanden. Sådan. Jeg prøver lige af her, om ikke det var meget passende. Der har den godt fat her. Og så klipper jeg lige enderne til. Der må godt være sådan 2 fine ender, der lige strutter ud i vejret her. Sådan. Og så har vi faktisk fået styr på vores bogmærke. Enten om den skal holde styr på det, jeg ligesom har samlet alle mine løse noter, jeg kan finde på at putte ind i bogen. Eller hvis det er, jeg skal have styr på, hvor det er, jeg er kommet til, og hvor mit mønster er, jeg hele tiden skal slå op efter, så kan jeg også bruge den på den måde. Så det er nemt at slå op i bogen og se, hvor det er, mit mønster det er. Sådan der. Og så er det jo bare pænt at se på. Det er da bare hyggeligt. Så god fornøjelse med at lave bogmærker. Du kan sikkert finde mange andre anvendelser. Jeg kan allerede se små armbånd og alt muligt andet. Det sætter gang i kreativiteten. God fornøjelse.